på mit studie, på mit Ph.D.-projekt. Jeg har faktisk brugt 25.000 timer. Altså 2,5 gange så meget som de der 10.000 timer. Og hvorfor er det så, jeg ikke har fået de der sjove opkald? Asker, this is Houston. We have a problem. Det er ikke lige kommet, og heller ikke noget, der minder om. Og jeg var så startet for 10 år siden som ingeniør i det her firma. Jeg var konsulent, og jeg glæder mig rigtig meget. Der var ikke gået så lang tid, faktisk bare en måned. Så kommer Jens, ham der erfaren rundt i afdelingen. Og så siger han, jeg har en svær opgave. Den kræver noget matematik. Er der nogen her, der kan hjælpe mig? Jeg kigger på opgaven. Jens, ved du hvad, den kan jeg sagtens klare. Du lægger den bare lige nede på min bord. Jeg havde lige lavet det på universitetet, så det er dejligt let. Ikke noget problem. Jeg løser den og tænker, yes, jeg får succes her. Ikke noget problem. Jeg er allerede ved overhælde Jens, der har været her i 20 år. Så går der en 2-3 år. Så er Christoffer startet, vores norske ven. Og Jens kommer så rundt igen i afdelingen og siger, der er en opgave her, der er rigtig svær. Er der nogen, der kan hjælpe mig med noget matematik? Jeg kigger på opgaven. Det var nok. Jeg havde da godt nok set nogle af de der tegn før. Men det er som om, jeg siger til ham, jeg skal lige hjem og læse på det. Så jeg kigger lige på det. Så kan det være, jeg kan. Christoffer kigger så også på den. Det er bare hyggeligt. Den klarer jeg. Og så røg det der papir ud af hånden over på Christoffers bord. Ikke mit. Og hvorfor var det, at jeg ikke var blevet dygtigere? Det er som om, jeg var blevet dårligere. Måske kender nogen af jer det. Når man starter noget nyt, så bliver man meget dygtigere i starten. Men så fader ens indlæringskurve måske lidt ud. Jeg havde ikke sat tid af til at dygtiggøre mig. Forestil jer nu, jeg havde gjort det samme som Milla. Sat 1,5 time af. Hver dag. Til at dygtiggøre mig. Til matematik. Så havde Jens ikke behøvet rundt og spørge. Så han bare gået over sin bord. Asger, kan du lige løse den her? Ja, jeg tror nok, jeg kan. Nej. Med tiden, hvis jeg havde gjort det, så havde det ikke kun været i den afdeling. Folk havde kommet og sagt, hey Asger, kan du lige løse den her? Jeg gik på arbejde, og så løste jeg opgaver. Jeg har ikke sat tid af til at dygtiggøre mig. Hvem herinde sætter tid af til dygtiggørelse hver uge? Nej, hvor er det godt. Det er jeg så glad for at se. I gør nemlig det, man skal. Sætter tid af. For jeg gik jo på arbejde, tjekkede min mail og gjorde alle de der ting. Og det blev jeg ikke nødvendigvis meget dygtigere af. Det første år, jo. Og så fik det ud. Vi skal lige kigge på, hvad er det, vi har fået med i vores uddannelsessystem. Har vi fået den her store pakke med selvværd? Hvordan får du selvtillid? Hvordan finder du din passion? Hvordan får du værdiafklaret dig? Hvordan lærer du at få succes? Nej, der mangler noget, gør der ikke? I den grad. Det gør der. Er det vigtigt? Ja. Det tror jeg nok. Fagligheden? Yes, selvfølgelig skal den være der. Men vi mangler ikke det her udenom. Det skal vi kigge på i dag. Så er det første punkt. Vi skal jo kravle op ad stigen. Vi kravler ikke trappen, vi tager stigen i dag. Nej, vi tager en stige. Og heroppe, der har vi succes. Det første skridt, det er så simpelt. I gør det allerede. Sæt tid af. Så det er vigtigt, hvordan vi bruger vores tid. Det er vigtigere end hvor meget. Det er det første punkt. For 1,5 år siden, der blev jeg spurgt, om jeg ville være med i et projekt, der hed Forvandlende Fortællinger. Og det går ud på, at man skulle fortælle en forvandlende fortælling. Og det var inde på Bremen Teater. Og jeg vidste, der ville komme 1000 mennesker. Jeg sagde selvfølgelig ja, med hjertet helt op i halsen. Det er klart. Og ham, der arrangerede det, han hed Hakon Jensen. Han var en fantastisk coach, foredragsholder. Og han havde